Vi har rigtig mange offentlige ansatte i Danmark, og vi har en regering, der har ambitioner om at reducere antallet med 30.000 ved brug af kunstig intelligens. Regelrytter.dk benyttes i dag af sagsbehandlere og borgere til at forstå processer i det offentlige Danmark. Fremtidens kontakt mellem borgere og kommunen kunne se sådan her ud med AI. En henvendelse tikker ind fra Maria, der undrer sig over, at hun ikke har hørt noget i hendes sag. Før nogle medarbejdere overhovedet kigger på den her henvendelse, så begynder AI'en at klassificere. Når medarbejderen så kommer, har AI'en forberedt en række anbefalinger. Her kan vi se prioriteten, og vi kan se, at den er relateret til den rette sag i sagsbehandlingssystemet. Medarbejderen følger AI'ens anbefaling og opretter en sag på henvendelsen. AI'en behandler henvendelsen og kommer her med anbefalingen om 4 konkrete handlinger, der skal udføres. Medarbejderen følger anbefalingen, og de 4 underopgaver oprettes. Den første handler om at prioritere sagen. Det gøres ved et simpelt klik. Den næste handler om at informere Maria om, at kommunen beklager og straks tager fat i sagen. Her skriver AI'en et udkast til en e-mail, som sagsbehandleren kan sende afsted, hvis de ellers er enige i formuleringen. Næste trin er at indhente information fra barnets skole, osv. osv. Tjek selv regelrytter.dk og stil nogle spørgsmål til dansk lovgivning og processer, og afgør selv, om du mener, at kunstig intelligens er kompetent på det her område.